en graviditet kan der være risiko for sjældne kromosomafvigelser i fosteret, og vil man vide, om et foster har alvorlige afvigelser, skal man analysere dets DNA. Evita Test Complete er den første DNA-test, der bygger på hele celler fra fosteret, fundet i en blodprøve fra den gravide. Dermed er den verdens første cellebaserede non-invasiv prænatale test, også kaldet NIPT. Testen giver adgang til fosterets komplette genom, og den kan screene for flere kromosomafvigelser end traditionelle NIPT, der også bygger på blodprøver fra gravide, men som kun fanger fragmenter af fosterets DNA, og derfor ikke giver det fulde overblik. Traditionelle NIPT har også andre ulemper. De kan f.eks. blive påvirket af den gravides egen DNA og BMI. Evita Test Complete har ingen af de ulemper. Samtidig undgår testen den lille abortrisiko forbundet med moderkagebiopsier og fostervandsprøver. Men hvordan fungerer Evita Test Complete? Tidligt i graviditeten befinder en lille mængde fosterceller sig i den gravide kvindes blod. Og med en blodprøve fra den gravide og ny teknologi, kan vi med Evita Test Complete isolere fostercellerne og analysere alle fosterets kromosomer i en større detaljegrad end traditionelle NIPT. Evita Test Complete kan med høj præcision afsløre, om der er afvigelser i de enkelte kromosomer, og om fosteret har for få eller for mange kromosomer. Langt de fleste resultater er normale. I de få tilfælde, hvor testen viser en høj risiko for kromosomafvigelser, guider klinikken dig til en rådgivende samtale og en moderkage- eller fostervandsprøve på dit fødested for at bekræfte resultatet. På den måde bliver der taget godt hånd om jer. Evita Test Complete kan foretages 10-14 uger inde i graviditeten. Teknologien er udviklet i Danmark af Arcedi Biotech i samarbejde med Aarhus Universitetshospital. Læs mere på evitatest.com.